sammen, velkommen til endnu en video. Denne gang har jeg min søster med og hendes kæreste. Som I godt ved, så er det juleaften. Woo! I dag har jeg valgt at tage min søster og hendes kæreste med, fordi vi skal lave en hvem kender min søster bedst. Og ja, skal vi ikke bare introducere dem? Jeg hedder Michelle. Og jeg hedder sjovt nok også Tommy. Ja, så det er Tommy kæreste versus Tommy bro. Yes. Men nu skal jeg til at forklare reglerne, men først og fremmest skal vi lige introducere deres Instagram tag. Tommys først. Nu har jeg set dem, og reglerne er ganske kort. Vi bruger de her to iPads som vores tavler, fordi vi ikke har nogen kridttavler. Vi har ikke noget at købe dem, fordi I ved, butikken er lukket til juleaften. Men ja, min søster har skrevet nogle spørgsmål, så skal mig og Tommy se, hvem der er bedst til at gætte de spørgsmål, eller faktisk kender min søster bedst. Det bliver så pinligt, hvis jeg taber. Jeg tror også, Tommy har på samme måde. Men det bliver sjovt at se, hvor gode vi er til det her. Og det, man vinder, det er egentlig æren, at man kender min søster bedst. Og det andet taber bare det der med det pinligt. Nej. Taberen skal spise en rå kartoffel. Men jeg har ikke nogen rå kartoffel. Ja, vi har på brødet. Skal vi ikke bare sige, at min søster har ordet nu? Jeg har lavet 10 spørgsmål. Tommy med I, min kæreste, vi har delt i cirka 2 år. Min bror, han har kendt mig hele livet, så... Let's go! Så der er pres på mig. Okay. Let's go. Okay, I må ikke kigge på min telefon. Nej. Vi er klar til at skrive på iPad'en. Okay, er I klar? Ja, kom. Okay. Vi starter med en let en. Hvad er min yndlingsfarve? Fuck. Okay, jeg har svar. Du har sgu flere, mand. Jeg har svar. Er I klar? Nej, vent. Så jeg har lavet en pointtavle nu. Okay. Du kan også bare sige det. Nej. nej. Og man må kun vælge én. Altså, det var et let spørgsmål, gutter. Ja! Ja, men du har flere, tror jeg. Sådan der. Okay, jeg er klar. Okay, 3, 2, 1, nu. Hvad har jeg skrevet? Jeg kan ikke læse, hvad jeg skrev. Jeg har skrevet lyseblå. Jeg har skrevet blå, og så parentes pink. Alle piger kan lide pink. Men okay. Blå, vi er blå i min. Men blå, og du siger også blå. Okay, I får begge to, for det er... I får begge to point, for det er rigtigt! Yes. Okay. Det næste spørgsmål er... Hvad er mit mellemnavn? Jeg vil også skuffe, hvis du ikke kunne den. Hvordan stærmer man til det? Oj. 3, 2, 1, nu! Hvad har I skrevet? Jeg har skrevet Taomi. Er det ikke med i tag? Tom, okay, du har den forkerte rækkefølge, og du har skrevet med i. Ej, hvad? Jeg lover det sådan der. Men jeg vil faktisk sige... Min er tættest på. At Tommy er tættest på. Nej! Ja tak. Okay. Så Tommy får point der, okay. 2-1. Næste spørgsmål. Er I klar? Ja, fint. Hvad er mit yndlings sushi sted i Aarhus? What? Jeg spiser ikke sushi med dig. Jeg har også nogen, du bedre kan svare. Okay, jeg har en lige. Hvis det ikke er den her, så er jeg lost. Er I klar? Ja. Jamen, jeg skal lige vide, sushi er min livret. Fuck. Hvad har du skrevet? Jeg har skrevet tapashi. Jeg har også skrevet tapashi. Altså parentes A plus hjem. Du må ikke lave parentes. Okay. Det er tapashi. Det er tapashi. Men ja, det er rigtigt! Yeah! Yeah! I kender mig jo godt. Hvordan kan jeg stave dit navn forkert? Det er fint, det her. Okay, I skal lige tænke lidt her. Er det det svære spørgsmål? Det er virkelig svært. Hvor mange sportsgrene har jeg gået til? Oh my god, okay. Skal du skrive med det? Ja. Jeg har snakket med om det. Ja. Og du burde vide det. Det håber jeg da. Det håber jeg også. Vi kan ikke finde ud af at stave. Jeg har ikke sport. Altså, fuck. Ding. Elevatormusik. Det har jeg. Sådan der. Jeg har ikke plads til mere, jeg tror også det er dem her. I får et minut mere. Okay, jeg er klar, Jeg skal tænke mig om. Er I klar? Jeg kan ikke stå med på min snart, altså. Okay. Er I klar? Ja. Så er klar, fuck jer. Nu. Vent, jeg spiller om. Hvad har du skrevet? Jeg skal tage taekwondo, disco og dans, men hvis det er det samme. Det er det samme. Okay, så svømning, fodbold og badminton. Oh shit! Okay, jeg har skrevet disco, fodbold, taekwondo og badminton. Så du har skrevet 4? Jeg har skrevet 4, han har også skrevet 4. Nej, jeg skrev svømning. Åh, selvfølgelig har du gået til svømning. Så tager vi vinder. Yeah! Fuck sake, dude. Alle har gået til svømning, for helvede. Ja, jeg går til familiesvømning. Åh, man. Scoren er 3-3 lige nu. Okay, nu får I lidt lettere en. Jeg tror, den burde være let. Det er min skostørrelse. Oh my god. Okay, den kan jeg godt. Okay. Hov, jeg er klar. Rigtigt, du. Men det kommer også an på hvilken sko. Okay, fint. Jamen, sådan cirka, ikke? Gennemsnit. Du ved, gennemsnit, den jeg vil hælde til. Det håber jeg er rigtigt. Okay, klar. Jeg har misforstået den.
Okay, fuck it, ja, kom, altså, kør. I har begge to købt sko til mig, så I burde vide den her. 3, 2, jeg kan ikke huske det nu. 37. Ja, 37. Og det er 37, det er 37. Ja, ja, 4-4. Okay, nu hvor vi alligevel er ved sko, så er det bare den, der kommer tættest på. Hvor mange par sko har jeg? Okay. Ej, okay, altså stiletter, sneakers. Ja, det hele. Og kondisko, alt det, okay. Kondisko, sandaler, højhæl, det hele. Hvor mange du har nu, eller hvor mange du har? Okay, hvor mange jeg har. Okay. Jeg har fandme haft mange. Okay. Jeg ved ikke. Jeg vil komme tættest på, ikke? Ja. Okay, det her det bliver tilfældigst gæt. Bum, jeg kører sgu bare. Det var derfor, jeg lige smed dig ud, jeg skulle lige til. Okay, det er tilfældigt til. Hov, jeg skal lige skrive den pænt. Det er bare den, der kommer tættest på dig for svaret. Okay, det er Jørgen. Kom. Jeg er klar. Okay, jeg kører også. 3, 2, 1. Ej, jeg har sagt 20. Okay, jeg har sagt 10. Okay, det er tættest på. Ja, hvor mange har du? Fuck, hvor mange sko har du lige? Hvor mange har du? 24. Oh my god, man. Shit. Jeg var langt fra dig. Det er piger også. Okay, du var faktisk god til at gætte. Fuck. Jeg skulle faktisk have 30 med det. Så 30 det overdrevet, men jeg kan også. Hvor meget højhælde jeg har. Og skal vi lave en med mig, så er der. Så den får tømme i. Okay, hvad står der så? Der står 5 bier. Åh, pis. Okay, I burde også begge to vide den næste. Men I skal nævne noget, jeg slet ikke kan fordrage. Jeg er klar. Hun går amok, når man så snart viser fødder. Ej, men det er sådan, når de begge tager sig fødder og sådan, du ved, rør. Ej, det er så okay, nu står stillingen 6-5. Pis. Hvor har jeg 6? Ja, ja! Okay. Wow, var mit første job. Ja. Wow, jeg ved ikke, hvad man stæver til det. Jeg håber, det er rigtigt. Okay, hvis det er, hvis det er tæt på, så... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, altså for sådan noget... Hvis I skal kunne sige, hvad det hedder, før I får... Nå, nej, jeg ved godt, hvad det er! Ding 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 ding. Okay. Jeg håber jeg skrev det rigtigt. Det håber jeg også. Ej, okay, måske har jeg ikke lavet så svært end det. Okay, jeg er klar. Jeg er klar. Okay, vi gætter sgu bare. 3, 2, 1, nu. Jeg har skrevet dance outlet. Oh, fuck, jeg vidste, det var outlet. Jeg har skrevet tidligst outlet. Jeg ved, hvorfor man arbejder outlet i tids. Okay, jeg vil sige, Tommy, min bror, er tættere på, men det hedder faktisk Dansk Fashion Outlet. What? Åh, oh, man. What? Fuck. Ja. Okay, vi står lige nu. Vi står lige igen. Okay, vi er faktisk gode. Jeg er faktisk god. God damn, man. Shit, man. Okay, den næste. Ja. Nævn 2 af mine kendis crushes. Har vi kendis crushes? Ja. Selvfølgelig om det. Ej. Det er fordi jeg har 3, men I skal bare nævne 2 af dem. Jeg kender kun 1. Er I klar? Nej. Jeg kender kun 1. Ding, ding. Du skal nævne 3. 2. Fuck, har du 2? Det skal være... Jamen, jeg har 3, men vi skal bare nævne 2 af dem. Okay, jeg gætter bare så godt, hun er på. Jeg skal lige se. Nej, du må jo kun skrive 2 nu. Okay, kun 2. Fuck. Jeg ved det ikke. Nu gætter jeg bare. Han er også lækker, så lige meget. Er I klar? Jeg kan ikke finde noget større hans navn. Ding ding ding. Okay. Ding ding. Nå, jo, jeg prøver at komme med ham større hans navn. Ding ding ding. Okay, jeg er klar. Fuck it. Vi kører sgu med de her 2. Okay, jeg er klar. Jeg er klar. 3, 2, 1, nu. Hey, jeg har skrevet. Hvad har du skrevet? Cody Simpson og Zac Efron. Okay, jeg har skrevet Zac Efron, selvfølgelig. Jeg ved det der. Og så Channing Tatum. Han er fandme også lækker. Okay, jeg har begge 2 1 rigtigt. Så har jeg en, som ikke er sådan mega kendt. Der har du fået Instagram, men, ja. Han der... han er en fransk model, der hedder Francisco Lacoste. Yeah. Hvad fanden er det? Han kommer op her! Men okay. Jeg har ingen for point, fordi I skal nævne 2. Ja. Channing Tatum, han er ikke min type. Ej, han er lækker, mand. De er lækre, men det er ikke min type. Vi er faktisk kommet til det sidste spørgsmål. Står 6-6. Okay, det sidste spørgsmål, det er sådan lidt freestyle. Det hvor jeg bare tager den, der giver det bedste svar. Okay, kom. Okay, er I klar? Hvordan ser min drømmerejse ud? God. Oh my god! Whiz, det er bare jeres kreativitet, jeg har ikke givet svar til den her. Ding, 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 ding.
gerne tegne, hvis I føler for det. Det gør jeg også. Hvad tegner du? Fuck! Jeg tegner. Bare man kan forklare sådan. Ding, ding, ding. Ej, jeg er så dårlig til det her ventemusik. Sådan der. Okay, jeg er klar. Er I klar? Jeg havde ikke plads til at skrive, så jeg tegner. Okay, fuck, jeg har skrevet alt muligt. Okay, er I klar? Ja. Hvad er du svaret? Jeg har skrevet Maldiverne. Blot krystalvand. Det var sådan rigtig klart turkis vand. Sol og strand, og så skal det være instaværdigt, selvfølgelig. Selvfølgelig, instaværdigt. Hvad er du skrevet? Okay, jeg har ikke skrevet, jeg har tegnet. Min perfekt rejse som søster, det er en tur ud til stranden, bade, og så ud af et sted, hvor man kan shoppe en masse. Og så selvfølgelig med Tommy, med I. Ja, yeah. Jeg skal også være, selvfølgelig. Men det var ikke så specifikt som Tommy. Fuck, altså, jeg vil sige, at Tommy's... Den er specifik. Den er meget specifik. Hvilken Tommy? Jeg hedder også Tommy. Tommy I, men der mangler noget shopping. Men... Der var ikke plads til shopping. Og det er den er god, for du lige skrev det der med Tommy. Men jeg tror sgu, at det er... Åh, lad mig lige tænke. Har det sidste svar? Jeg kunne ikke huske, ja, det er rigtigt, det er. Du har snakket om Maldiverne, eller et eller andet, sådan ikke rigtig altså, charterferie. Jeg vil sådan ud og rejse alle steder, så det, der var ikke noget rigtigt svar, men, men jeg vil sige, hvis jeg skulle vælge de her to rejser, så vil jeg vælge Tommy! Ja tak! Yeah! Sejr! Sejr! Desværre, Tommy. Du kunne ikke engang mit valgnavn. Sejr. Jeg er stadig rigtig rigtig. Men jeg er faktisk meget sådan surprised. Okay. Fordi I gættede næsten alle rigtigt. Fuck, hvor det blev. Ja, det var fucking til. Du havde 3 fejl. Mm. Og du havde 4 fejl. Jeg tager det. Det går sgu. Det er faktisk helt okay. Det går fandme. Så er vi nået til vejs ende. Jeg tabte sgu den aktuelle. Ja. Svær, Tommy. Det er faktisk lidt. Du har kendt mig. Alle de 19 år, jeg har ledet. Hallo. Hallo. Du har kendt mig. Jeg havde glemt, at det var Maldiverne, du gerne vil rejse ud til. Du har faktisk skrevet det. Du har vist mig det før. Jeg kunne bare ikke lige huske det. Jeg sagde til jer, jeg har ikke et specifikt. Og det er så pinligt, at jeg ikke kunne huske, hvordan det stod til navn. Jeg tænkte bare, tager mi med i med y. Ja, det synes jeg faktisk er pinligt. Det er rigtig my. Nå. Okay, jeg spiser en rød kartoffel. Det kan jeg love jer for, den er. Føj. Okay. Ej, jeg har taget en lille en. Er du, jeg spiller ud, hvis jeg kan lide. Vi skal have kartofler i dag. Jo, vi skal have kartofler i dag, så det bliver rigtig godt. Og nu skal jeg spise den rå først. Pis. Okay. De bedste chips, man kan få. Helt rå. Du synes, det smager okay. Det lyder sgu godt, hva'? Det lyder meget godt. Sådan rigtig crispy. Nå, så var det da ikke så sjovt en challenge. Nej, eftersmagen smager ude, jo. Nå, det er ikke, du skal ikke bruge den her. Nå, det er overdrevet, du skal ikke bruge den. Spis det nu. Spis det som en mand. Oh my god. Ej, det er okay. Det smager ulækkert, det her. Sådan er det, når man ikke kender sin søster. Fuck, hallo. Jeg gættede en mindre end Tommy. En mindre. Det er godt klart. Jeg skulle bare forstå dit navn. Det er godt klart. Det var fandme tæt på. Tak fordi I så med. Håber I kunne lide den her slags videoer. Og hvis I vil se mere på det her, så husk nu at give den her video en kæmpe fed like. Og husk nu også at subscribe til den her video. Og hvis I kunne lide den, så husk nu at følge de her to skønne mennesker på deres Instagram lige her. Yes. Og så husk at følge min egen, som kommer til sidst på den her video. Vi ses en anden gang. Start ud som fremmed. Gå fra som venner. Glædelig jul. Wow! Oh my god, shit.